skynd dig, du går for sent i skole. Ja. Far, kom lige. Jeg har lige fundet det mest klammeste, jeg nogensinde har set. Ah, fuck. Har jeg nu glemt at skylle ud i toilettet igen? Hvad? Nej. Eller jo, men kom lige. Åh, er det dig eller min lort, der lugter sådan her? Far, se lige. Fy for satan. Sådan der kan du ikke komme i skole i dag, da. Det kan du godt glemme. Jeg blev stukket af en bil, okay? Min far slog den ihjel. Med en skovl. Åh, så forstår jeg bedre, hvorfor dit ansigt er så ødelagt. Men man kan jo ikke. Jeg ved godt, at I er virkelig, virkelig dumme, men det er godt bare prøve på at lære det her. Vil det sige, at vi ikke har pause mere nu? Vi har slet ikke haft pause endnu. Åh. Oh. Ah, fuck, vil du give hjælp med mit penalhus? Ah, måske gør jeg den forkerte vej. Nå, som I nok ved, så kender vi alle sammen til både positive og negative ord. Og de fleste negative ord starter for det meste med U. For eksempel... Undervisning. Nej, lidt mere som... ualmindelig grim. Morten! Hej! Tak, fordi du så den her video. Jeg står lige her ved den her tavle, som egentlig bare er et poolbord og en madras. Kunne du godt lide den her skolevideo, og vil du gerne se flere skolevideoer? Jamen så giv den et lille bitte like, det vil jeg blive rigtig glad for. Så kan du også skrive en lille kommentar med, hvad du gerne vil se i den næste skolevideo. Bare rolig, jeg kigger alle kommentarer igennem, så hver kommentar tæller.